Hej, jeg sidder her i retssalen sammen med Anders Bo og... Vent lige lidt, Anders. Og så har jeg også Birkær. Hej, Birkær. Ja. Okay, Anders. Hvad har du at sige til dit forsvar? Når vi laver strøm, så skal der være livretter. Og det er der jo ikke. Der er kun 2. Der skal være Nå, der skal være 1 til hver. Okay. Så har vi noget 1 til hver. Og her nu må det godt Jeg siger altså, at der skal være Du kan sætte noget en lækker steg. Du kan sætte noget Birkær. Stop. Vi skal slet ikke begynde at skille. Stop.